Fredag, det er den store julerejsedag. Og Michael, du hjælper folk hjem til jul? Ja, vi har i hvert fald prøvet at gøre de her forsøg. Jeg har sat gang i en lidt sjov og skæv idé. Man kan godt sige, at den er lidt kopieret fra andre, men vi gør det lidt på vores egen måde her i Skjern. Så jeg har booket tre flotte busser fra Foldemand herude, som henter de unge mennesker hjem. Eller dem, som ikke har bil og gerne vil tage tur med de her busser her. Fra Aalborg, Aarhus og Odense. Og det gør vi så i morgen, fredag den 20. december. Ja, henholdsvis kl. 3:15 og kl. 4 i de tre byer der. Så de rammer her i Skjern kl. 18:00. Og det er ganske gratis. Og det er fordi, at vi er nogle butikker med mig selv og Sydbank i spidsen, som har arrangeret det her. Så vi har spyttet nogle penge i kassen, fået betalt busserne. Og udover det, så har vi også valgt at lægge en lille pose med i bussen, hvor der er nogle gode ting til turen, så de ikke sidder uden vådt og tørt, de stakkels unge mennesker. Både vand og guldtjek og en termokrus den anden gang, bolcher og så videre. Henholdsvis fra Queens og Brusen og Elektro og Sydbank. Og derudover så nogle af butikkerne, blandt andet Krop og Kande og hvad er det, Sport 24, de har lagt nogle gode tilbud ned i de poser her også. Så hvis de ikke har nået julegaverne, så kan de også nå det, når de kommer hjem til Skjern. Nu siger du, at alle busserne de kører til Skjern. Ja. Er det også muligt, at, hvis man bor i Tarm, Ølgod eller Ringkøbing, også komme med bussen til Skjern? Ja, det er det. Det, der er fedusen med busserne, det er, at de kører direkte fra de tre byer og lige til Skjern. Ingen stop og så videre, og med folk, man kender fra lokalområdet. Så hvis ens forældre kan hente en i Skjern og køre en videre til Ringkøbing eller til Tarm eller til Ølgod, så er man meget velkommen til at tage bussen. Der er stadigvæk pladser på bussen, eller på alle busser faktisk, så ja, man skal egentlig bare få booket sig på. Er der mulighed for at synge julesange ombord på bussen i morgen for dig? Det er man bare velkommen til. Det giver man bare fuld gas. Vi har fået en forespørgsel på en, om han må tage sin guitar med. Og det sagde vi, det må du godt. Du skal bare være sikker på, at de andre i bussen de er med på den. Så, men må ikke, der er god stemning i bussen, når de kan sætte sig trygt tilbage i Foldemands flotte busser herude. Hvor står vi nu jo. Ja, og nyde turen hjem med folk, de kender. Hjem til dejlige Vestjylland og hjem til mor og holde jul. Det tror jeg. Det er første gang, du arrangerer sådan noget bustur her. Ja. Kommer der også noget til jul næste år? Det håber jeg. Det er planen, at vi vil sætte gang i det allerede i januar og begynde at stykke det sammen til næste år. Der har været nogle forespørgsler på i år, hvorfor vi ikke tog med fra København af. Så tanken er lidt, at vi vil lave den bus, der kører over Odense, at den starter i København næste år. Så vi laver det samme igen næste år, hvis vi har opbakning fra de andre der butikker og virksomheder, som er med i år. Jeg har allerede fået 2-3 forespørgsler på nogen, der rigtig gerne vil være med alligevel, som måske ikke nåede at komme med bussen, som man siger.